Jeg går på med en ja-hat, tror jeg nok. Jeg går på ikke ud fra et læreruddannelsesperspektiv, selvom jeg er ansat i læreruddannelsen. Jeg har ikke så mange timer på læreruddannelsen lige nu. Så det, jeg siger i dag, det er ud fra et perspektiv, der kommer fra erfaringer, hvor jeg har været efter videreuddannelsessammenhæng, hvor jeg har arbejdet med sprogbaseret fagundervisning, og hvor jeg har været knyttet til nogle udviklingsprojekter, og hvor, som blandt andet har handlet om undervisning af modtagelsesklasselærere. Og så handler det om, eller så tager det udgangspunkt i mine erfaringer fra forskningsprojektet Tegn på Sprog, hvor jeg er forskningsmedarbejder. Der hvor Helle hun er chef. Så det jeg kommer med, det er ikke fra læreruddannelsen, men et blik på praksis. Og den, det særlige perspektiv, det er dansk som andetsprogsperspektiv, fordi det er det, der er det fællesnævne for det arbejde, jeg har lavet. Og umiddelbart så tænker jeg, at sådan som jeg tænker literacy, så er det simpelthen, så er det at beskæftige sig med dansk som andetsprog, det fordrer simpelthen literacy-tænkning, fordi dansk som andetsprogsområdet i min optik handler om en evig undersøgelse af, hvordan skolen gør læsning og hvordan skolen gør skrivning. Ja. Hvis jeg kort skal sige, hvordan jeg forstår begrebet literacy, så er jeg jo et produkt af at have deltaget og stadigvæk deltager i Tegn på Sprog, fordi det var faktisk første gang, jeg der fik mulighed for at undersøge begrebet nærmere. Og der tænker jeg, at de to nøglebegreber, literacy events og literacy practices, faktisk åbnede mine øjne for at kunne kigge på praksis på en bestemt måde. Det kan godt være, at man kunne have kigget på praksis med nogle andre briller og have opnået det samme, men det var i hvert fald det, der skete for mig. Altså events, som er de der konkrete, observerbare situationer, der på en eller anden måde involverer skrift, og de der literacy praksiser, som er de der normer og værdier, der ligger bag det at læse og skrive, og hvor du jo i skolesammenhæng er knyttet nogle værdier, der bliver tilskrevet værdi, og der er knyttet noget, hvor man fraskriver en værdi. Så de her events og praksiser, synes jeg på en eller anden måde, er med til at stille de der grundlæggende pædagogiske spørgsmål, nemlig hvad skal der læses og skrives i skolen, hvorfor skal der læses og skrives i skolen, og hvordan skal man læse og skrive i skolen. Og hvis jeg skal prøve at sige noget om, hvordan de spørgsmål så har åbnet mine øjne for feltet i skolesammenhæng, så synes jeg, at i forhold til events, altså hvad, der synes jeg, at jeg har opdaget mange ritualiserede hverdagspraksiser, som egentlig er literacy events, med oplagt mulighed for læring, men hvor den der oplagte læringsmulighed ikke nødvendigvis bliver grebet. Jeg kan give eksempler på sådan noget som fælles morgensang, hvor jeg har set nogle skoler i hvert fald to gange om ugen, hvor en hel skole samles til morgensang, og man har brugt en halv time på den aktivitet, men uden at læringspotentialet i forhold til læsning og skrivning nødvendigvis blev grebet. Og jeg tænker, at man godt kan stille sig selv det spørgsmål, om man skal gribe de muligheder for læring lidt mere. Så er der også noget som fællessamlinger med mundtlige fortællinger, der også bare finder sted som ritualiserede praksiser i skolens hverdag, men som bare er der, og som er ukommenterede, og som man måske også godt kunne forestille sig kunne blive trukket ind i en læringsmæssig sammenhæng. Så er der samtaler om årstider, samtaler om dagens vejr, som der bliver brugt rigtig lang tid på, i hvert fald i indskolingssammenhæng. Og det er rigtig godt, synes jeg, men det bliver tit, synes jeg, til snak mere end måske en samtale. Og igen kunne man forestille sig, kan man ikke gribe det der læringspotentiale til noget mere omkring literacy? Og så er der bestillingen af mad fra madboden osv. I hvert fald er skolens hverdagspraksiser fyldt med literacy events, der måske godt kunne blive grebet lidt tydeligere til at styrke børnenes faglighed. Så med hensyn til literacy practices, så har jeg i min omgang med praksis meget tit hørt, at de flersprogede elever ikke er nysgerrige nok, ikke er kritiske nok over for det, de læser og skriver. Det vil sige, at der ligger en eller anden implicithed i skolen omkring, at det er godt at læse kritisk. Men så kan man jo stille det spørgsmål, hvornår får børnene så mulighed for at blive styrket i den evne til at læse kritisk.
Jeg oplever også i forhold til practices, at lærerne siger, at de læser ikke bøger derhjemme, og det er igen de her flersprogede elever. Men min erfaring er, når man ryger længere ned i praksis, at de her børn, de faktisk læser lokalaviser, de læser tilbudsaviser, de læser nyheder på nettet, Facebook og andre sociale medier. Deres verden er fyldt med tekster, men ikke nødvendigvis de tekster, som bliver værdsat i skolesammenhæng. Og igen kan man, synes jeg, at man kan blive udfordret som skole. Så læser og skriver de tosprogede elever også på andre sprog end dansk uden for skolen. Og hvornår bliver det værdsat, at sprog er andet end det danske sprog? Så jeg tænker, at min omgang med de tosprogede elever i praksis får mig til at stille nogle spørgsmål, der hedder, altså, hvad er de pædagogiske implikationer af det, vi har nogle børn, der gør en hel masse ting, men som ikke nødvendigvis får tilskrevet værdi i skolemæssig sammenhæng. Kunne man forestille sig, at skolens curriculum kunne blive fyldt med tekster på andre sprog end dansk, eller at skolens undervisning kunne blive fyldt med andre tekster på andre sprog end dansk? Kunne man forestille sig, at der kom andre teksttyper ind, så man måske nærmede sig lidt 70'ernes udvidet tekstbegreb, og så bliver du ked af det, fordi hvor bliver fiktionen af, det bliver jeg også lidt ked af, ikke også? Men altså, en diskussion af, hvad er det, de her børn skal læse i skolen? Så det var nogle pædagogiske implikationer af det, jeg har set. Og så tænker jeg, at det bliver lidt kaleidoskopisk det her, men hvis jeg sådan lige kort så retter blikket på, hvad der så sker på folkeskoleområdet, så talte du, Nikolaj, om den diskursive vending. Og den tror jeg, jeg forstår den godt. Jeg har bare kaldt den sproglige vending, for der sker jo sådan en større sproglig fokus på skolens policydokumenter i hvert fald. Og det første greb er for mig at se den der bestemmelse fra 2009 om faglig læsning i skolen, som så bliver strammet yderligere her i 2014, som handler om det tværgående tema sproglig udvikling. Så der sker hele tiden et større og større fokus på sproget i fagene i skolen, uden at man nødvendigvis følger med i læreruddannelses sammenhæng. Ja. Så det var et paradoks, hvis man kan sige det sådan. Men altså, ja, og hvis man så peger ind mod læreruddannelsen, så man sådan ser på læreruddannelsens praksis, altså så kan man sige, i bund og grund, den der beskæftigelse sig med literacy, er jo at i talesætte ritualiserede praksiser, få dem op i lyset og diskuteret. Og det trænger vi vel også til i læreruddannelsessammenhæng. Altså, hvordan læser og skriver vi i læreruddannelsen? Hvordan styrker vi de studerendes måde at udtrykke sig på skrift på i læreruddannelsen? Har vi overhovedet en fælles holdning til det? Så det trænger til et service-eftersyn. Ja. Så lad den lige ligge lige nu, så må du hellere prøve at samle op på trådene, Gitte.